Oh, die on us. On us, oh, to die. Yeah, ham. Yeah. Pen. Ja, vores teammates ligger ovenpå. Nu kommer de ned. De har kassen, det er derfor. Undskyld! Er du okay? Ja, vi har været, som vi bliver her. Vi bliver her. Vi har en død blå her på bakken. Det er foran dig, Jonas, her. Nej, det er jeg har. Ja, er den blå? Er den blå, eller? Ja. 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 Godt. Ryk med, ryk med. Lad os følge mig sådan noget. Lige ud. Lige ud. De har ramt. Der er nogle to flå, der er død hernede i fladet. On! On! Ja, ja, ja.
Klip! Klip! Det er Jonas, venstre, top venstre. Ind ud. Blå, blå! Blå! Han er inde i bunkeren, prøv at sætte ud. Hvad så? Er du okay? Det gik ikke. Det gik ikke. Åh, for satan.